minutter. Okay. Der er nogle brombe her. Da jeg var barn, så kan jeg se, der er nogle tyttebærplanter her. Ja. Og dem kunne man plukke og sælge ind på Grøntorvet i Herning. Og så jeg tjente til min første fyldepind ved at plukke tyttebær. Her rundt om gravhøjen? Ja, om gravhøjen og de andre små stykker her, vi har. Men hvorfor de har lagt den her i sådan på sådan et lavt sted, det er det, der er så mærkeligt af det, fordi de allerfleste, de ligger op på en bakketop, tror jeg. Så er der jo den historie, jeg har fra min far, at på et eller andet tidspunkt, der man se, hvor min bedstefar var født i 1887 eller sådan noget. Men så på et eller andet tidspunkt, da han overtog gården, så kom der nogen forbi, og så snakkede de om, at hvis de nu kunne grave og se, hvad der var i den der, så kunne de dele udbyttet. Og om der var nogen lov imod det på det tidspunkt, det er ingen idé om. Det var først i 1900 et eller andet der omkring. Og det gjorde de så, og så efter historien, så kom dem, der gravede det ud og gav min bedstefar nogle små ting. Men vi selvfølgelig jo alle sammen tænker, at de gav ham det mindste af det, og beholdt en hel del mere selv, for det var nemt nok at tjekke. Og det er noget totalt skammeligt noget, men dengang, der tænkte man ikke så meget over det uundtagen, hvis man var inde på Nationalmuseet og et eller andet, og der var ikke så meget tilknytning til hele landet på det tidspunkt. Så.